Velkommen til Hammer Lyd. I dag vil jeg lige vise, hvordan man bruger sådan et karaoke-system her. Til at starte med sætter du det blå stik i. Det er strøm. Det skulle meget gerne til hele systemet selv. Hvis der er noget, der er slukket, så kan du lige sikre dig, at det er tændt her. Computeren ovenpå, den skulle meget gerne selv tænde. Outputtet her, det går til dine højttalere. Det her det er HDMI-stikket fra computeren af, og det her det er så mikrofonindgang, man kan bruge. Hvis du har tilkøbt en skærm, så hedder det HDMI 1 på skærmen. Det er jeg så sat i her, og det sætter jeg så til der. Så skulle der meget gerne komme liv i computeren. Det første, man skal tjekke, det er, at computeren er på Wi-Fi. Og det andet, man skal tjekke, det er, at udgangen er sat til at bruge højttalerne. Eller i det her tilfælde, headphones. Når det er gjort, så er man egentlig klar til at teste mikrofonen. Det første, man gør, det er selvfølgelig at tænde for dine højttalere. Det næste, man skal gøre, det er at skrue op for masteren her. Det er en god idé at starte med omkring kl. 12, eller i det her tilfælde står den ud for 5. Så har vi vores mikrofoner. Dem skruer man lige ned, inden man sætter dem i. Og det er for, at det ikke siger pop. Så sætter man stikket i. Det kan kun vende en vej. Op på mikrofonen er der en mute-knap. Den trykker man op. Og så mens man snakker ind i mikrofonen, så kan jeg så langsomt begynde at skrue op her. Og så skulle vi meget gerne... det er forkert. Så skulle vi meget gerne begynde at høre mig snakke. Og så kan man se... Jeg skruer lige den igen. Muter lige mikrofonen her. Så kan man begynde at se, at når jeg snakker, så lyser de her op. Og der er det en god idé, at når du snakker eller synger så højt, som du vil, at den så ligger her lige omkring mellem det gule og det røde. Det er en rigtig god volumen. Det gør du så også med de andre mikrofoner. Og i de fleste tilfælde ender de på at ligge cirka på klokken mellem 1 og 2 her. Det er en meget normal. Ellers så sætter du bare de andre mikrofoner til. Og så når du tænder, så er du klar til at synge. Når mikrofonerne så er sat til, så skal vi til at finde, hvor meget lyd vi gerne vil have fra computeren af. Og den nemmeste måde at gøre det på, det er ved at trykke på knappen heroppe i hjørnet, der hedder start her. Men i det her tilfælde her, så har jeg lige fundet en YouTube-film. Den står og kører nu. Så går man over på den, der hedder input nummer 1 og skruer op. Og det er lyden fra computeren af. Så når det er, du synger og skal til at balancere, hvor meget lyd du gerne vil have fra computeren, og det du skal til at synge, så skal man sætte dem her så højt man gerne vil have det. Sæt den her så højt. Skru det ned. Så sætter man dem her ud fra det niveau, som man synes, man godt kan lide, at det har mikrofonmæssigt. Og så herover skruer man op eller ned for udgangen. Med de fleste tilfælde her, der skal den her bare stå på kl. 5. Og den her skal stå på mellem kl. 2. Hvis man så gerne vil have, at det spiller højere, så skal man skrue op på sin højttaler. Og nu er det selvfølgelig lidt afhængigt af, hvad for en højttaler man har. Men de fleste højttaler har også en volumenknap, og den skruer man op på. Når man så har nået det volumen, man gerne vil have på sin computer, lad os bare sige, det er sikkert der. Og så når jeg begynder at synge, så kan man godt høre, at så når jeg synger over musikken, så er der en god balance mellem musikken og min mikrofon og min sangstemme. Det er sådan set det. Det eneste, der lige er værd at vide her, det er, at hvis man gerne vil høre musik enten fra computeren af, altså fra en anden computer eller fra en telefon, så kan man enten gøre det med en Bluetooth eller input nummer 3 her. Det her det er så computeren, der sidder heroppe. Hvis der er nogle problemer, så er I velkommen til at ringe, og vi er altid på telefon. Hej nu.